Jeg har været meget optaget af at male mine ting alene. Og det er klart, det gør kunstnere. De står alene i et atelier, de fleste. Og også nogle står sammen med andre. Jeg har stået sammen med en masse andre i perioder, men det sidste halve års tid har jeg faktisk stået alene. Og jeg har heller ikke haft nogen kunstnere omkring mig. Jeg er flyttet ud i et atelier med en masse mennesker, der har haft kontorer, hvor de har siddet indenfor og haft deres business. Og jeg har siddet her og haft, hvad kan man sige, min slags business i et atelier. Og det har været lidt en udfordring. Men det har også været ret sjovt at stå alene med tingene. Og det er faktisk derfor, jeg har kaldt den her udstilling for Guns & Line. Fordi det har været en måde, at jeg ville kunne kommunikere den her udstilling. At den handler om at stå alene, male alene. Men mine motiver har også fortalt noget om at være alene. De fleste indeholder ikke mennesker. De er tomme for mennesker. Nu sidder jeg godt nok bag et maleri med mennesker. Men den person, som betragter motivet, ser det egentlig også alene. Det er en person, som kigger på nogle mennesker, som har en fest. Men det er ingen trist måde at betragte på. Det er mere en observation af, at der er nogen, der har det sjovt, og måske også invitere personen ind. Og man kan sige, det er også den måde, jeg godt vil have, at de fleste kigger på mine malerier. Det er, at de kigger på dem, og så føler de, at de bliver draget af dem, eller de bliver inviteret ind i en verden, som de gerne vil være en del af. Det vil jo være det allerbedste for en kunstner. Det er, at man føler, at man kan invitere publikum ind i ens verden. Under coronaen, der fandt jeg ud af, at man blev nødt til at beskytte sig meget, og man blev nødt til at være en del udenfor. Der var også mange, der fandt ud af, at det der med at tage ud i skov og tage ud og se på en masse, det også var en stor del af det der med at faktisk beskytte sig fra en sygdom. Men jeg brugte også en masse tid indenfor. Og der tror jeg også bare, at jeg fik en eller anden slags glæde til at betragte rum og malerum. Og også virkeligheden bruge min tid på at undersøge, hvad der så var inde i de her rum. Og når jeg så kiggede rundt i mit eget interiør og min egen bolig, så var det jo ikke fordi, at det var kedeligt at se på.
Men jeg synes også, der var en anden verden, og der åbnede op for mig. Og det var jo klart, det var selvfølgelig nogle rum og noget interiør fra fortiden. Og det er jo helt sikkert noget af det, der også er i min kunst. Det er jo noget, der eksisterer fra fortiden og fremtiden. Og den har jeg ligesom også prøvet at blande sammen. Og lade keramikken vokse ind i. Og alle mulige andre slags interiører. Jeg synes, det er ret sjovt at prøve ligesom at male nogle rum, som heller ikke har mennesker. Men som sagtens kunne være, have haft mennesker i 2 sekunder før jeg maler billedet, eller 10 år før, eller så de står tomme, og der er ingen, der ved, hvornår de i virkeligheden har haft noget, der ligesom har haft en eller anden slags væsen i sig. Jeg kan godt lide at fortælle historier. Men jeg kan også godt lide at lade historierne fortælle sig selv, eller lade andre blive betaget af de historier, og i virkeligheden lad historien flyde, og lad historien blive fortalt videre. Jeg startede med at male i nogle ret kedelige farver. Det er ikke sikkert, at alle ville synes, de var kedelige, men det synes jeg på det tidspunkt. Så jeg malede i jordfarver, mørkeblå og sådan lidt okker og sådan noget. Men så begyndte jeg at male i nogle... Jeg tog en beslutning, og det tror jeg, at de fleste kunstnere gør på et tidspunkt. Så bliver man nødt til at tage en beslutning om, hvor man er og hvor man gerne vil hen på et tidspunkt. Så jeg tog nogle farver. Så tog jeg en lyserød og en lyseblå og en okker, en lysegrøn og noget lilla. Og så besluttede jeg mig for, at det var nok dem, at jeg synes var nogen, der gjorde mig glad. Og hvad gør en glad i farver? Der er også nogen, der kan blive glad for en grå farve. Der er også nogen, der bliver glad for en sort. Men jeg tror, at de farver, jeg valgte, det var dem, der gjorde mig allermest glad. Og så begyndte jeg at male med dem i en ret lang periode. Men motiverne var ikke nødvendigvis dem, som jeg sidder i her nu. Og jeg tror, at... Det var noget, der begyndte stille og roligt at komme inden for de sidste 5 år. Og der kommer selvfølgelig nye motiver til hele tiden. Den udstilling, jeg har arbejdet på de sidste 5 måneder, har været de motiver, som jeg har arbejdet med de sidste 5-6 år. Og det er jo interiør, jeg synes, det er sjovt at male. Det er også landskaber. Jeg bliver lidt grebet af at arbejde med motiver, som lever indenfor, og motiver, som også lever udenfor. Jeg tror, at det har været fra starten af i den her proces i at male den her udstilling, det har været at fortælle, hvordan jeg ser min verden, og også fortælle, hvordan jeg betragter den her verden. Ikke som en stor tom verden, men nærmere som hvordan jeg ser verden, og hvordan jeg synes at farver i virkeligheden godt kan opføre sig, når jeg kigger rundt. Det betyder ikke, at sådan der er jo en eller anden forskel, der er jo en eller anden sådan der er jo en eller anden et filter, ikke? Altså,
mellem, hvad en kunstner gerne vil lave og gerne vil male, men også bare, hvordan man kigger ud i den virkelige verden. Så der er sådan en lidt sjov, der er en eller anden sjov balance i, hvordan man gerne vil udtrykke sin verden, men også bare, hvordan den virkelige verden ser ud. Det er jo klart, at jeg tænder også for fjernsynet, og så ser jeg en verden, jeg ikke har lyst til at se. Men nogle gange er det faktisk også meget rart at udtrykke sig i en masse farver og en masse motiver, der gør, at jeg ikke nødvendigvis fortæller noget om den krig eller hele den verden, som ikke nødvendigvis altid er den rareste verden at kigge på. Så den glæde og den farveverden og de motiver, jeg udtrykker, kan måske også godt hjælpe mig selv, men også hjælpe andre. Og jeg synes også, det er vigtigt, at den verden er med i kunsten i den her tid. Jeg bruger selvfølgelig nogle ret klare symboler, men jeg tror også, det er sådan en, der er meget liv i mine ting, og jeg nogle gange tror jeg også, det hjælper mig på en eller anden måde at gøre mig selv eller andre opmærksom på, at der også er ud over liv, er der også noget. Der er døden også, og der er en masse forskellige faser, som jeg også gerne vil prøve at fortælle om i mine malerier. Der er nøgenhed, og der er kampe, og der er en masse ting, som jeg tror, sådan, vi alle sammen kender til. Jeg har altid været ret glad for, at jeg er grafisk designer. Så jeg har også været igennem nogle forskellige måder at arbejde på. Og det er blandt andet også animation. Og det har jeg arbejdet med i øjeblikket, og det synes jeg er ret skægt, det der med at få ting til at bevæge sig. Og det vil jeg også prøve ligesom at få med ind i udstillingen. Thank you.
Jeg kan jo vildt godt lide at købe bøger af de kunstnere, som jeg holder meget af. Jeg er jo meget glad. Jeg er dels glad for danske kunstnere, men jeg er også glad for de helt gamle. Toulouse Lautrec, Van Gogh. Nogle af de helt gamle impressionister har jeg stadig meget glæde af at sidde og bruge. Jeg tror faktisk, på den her udstilling, der har jeg været rigtig glad for at sidde og kigge på Van Gogh, hans ting. Men også til at lære. Og jeg tror, det der meget sådan hurtige, naivistiske tilgang, eller hurtige måder at male på, har virkelig inspireret mig til at få det ind i mine malerier. Men jeg er også glad for tyske kunstnere, og alle form for landskabsmalerier, men også interiørkunstnere. Der er mange, jeg godt kan lide. Men dem, som er, dem køber jeg bøger af. Og kigger meget i, når jeg maler. Jeg siger, det han lige gør her og sådan noget, det kan jeg bruge. Jeg har også, jeg sætter mange collager op på min Gauguin og masse forskellige fotos og bare sådan noget, jeg klipper ud fra kunstbøger. Og så sætter jeg dem op på væggen, og det er ligesom, det giver mig bare sådan en, det er mærkeligt, fordi det giver mig en eller anden ro, selvom det mylder rundt på væggene, så synes jeg, det er rart at sådan at gå og kigge på, og sådan, der er nogle farver eller nogle elementer, jeg kan bruge. Jeg har også nogle få tegninger fra min oldemor, som jeg har fundet. Jeg tror, hun er den eneste, der har lavet tegninger, og så mig. I den her familie. Ellers er den fyldt med bønder og præster, og mine forældre, de er teknikere, så de har heller ikke rigtig haft interessen, men de har jo været rigtig glade for, at jeg har lavet kunst. Min onkel er trykker, tidligere lavet meget litografi også, så jeg tror også, at de har hjulpet mig. Også til at komme ind i den her verden. Men man kan sige, det har jo ikke sådan været en eller anden måde, og jeg er ikke blevet skubbet frem eller noget. Jeg tror bare, de har synes det har været interessant, at jeg har gjort det. Og så har de givet mig nogle farver og nogle materialer, som har gjort, at jeg har bare haft lysten til at fortsætte med det. Men i hvert fald, så hænger jeg en masse ting op på væggene. Jeg tror, det hjælper mig bare til at på en eller anden måde få en eller anden ro, eller få en eller anden lyst til at gå videre. Fordi jeg kan se, at de er kommet utrolig langt. Jeg har været meget glad for keramik her på det sidste. Porcelæn og en masse ting, så jeg er begyndt at male vaser og keramikfigurer. Og jeg har også begyndt at male på keramik. Så jeg har lige været i Paris og lavet lysografi. Og det har været en fantastisk prøvelse. Og det har været en vildt spændende måde at arbejde på os, og at arbejde på sten, og prøve at arbejde i de forskellige lag, man ligesom arbejder i og får trykt videre. Det er noget af det, som jeg vender tilbage til. Det er 100%. Jeg arbejdede på et sted, der hedder Atelier Clos, som er et rigtig gammelt trykkeri, som har en fantastisk historie. Og det har været en kæmpe glæde og kæmpe mulighed for mig at prøve. Så det glæder mig også rigtig meget til at vise til den her udstilling. Jeg lavede to tryk dernede. Et sådan farvetryk, og så et sådan lidt mere afdæmpet sort-hvid. Og det kan jeg i hvert fald mærke, det er ikke sidste gang. Så det glæder jeg mig rigtig meget til at også at vise på den her udstilling.
det er jo klart, at det nogle gange føles som om, at jeg kunne blive ved med at male på mine malerier. Og jeg tror, at de fleste kunstnere har også den der sådan slags en eller anden stopklods. Og jeg tror også, at de fleste kunstnere bliver nødt til at finde en eller anden stopklods, eller finde en eller anden knap, de kan trykke på. Og der ligesom gør, at de sådan kan afgøre, at nu kan jeg ikke male mere på mit maleri. Jeg tror for mig, at det der med, at nu orker jeg simpelthen ikke at male på det her maleri mere. Dels er jeg bliver faktisk træt af maleriet. Og det tror jeg også er meget sundt. Men det er også noget med... Det er også noget med, at man selvfølgelig er bange for at dræbe maleriet. Når jeg laver mine malerier, eller laver mine forskellige historier, eller den kunst, jeg nu elsker at lave, så starter de som regel med, at jeg skriver en lille historie, eller skriver nogle få ord på min telefon eller et stykke papir. Og det kan være meget få ting, jeg skriver ned. Det kan være en skelethoved med en blomsterkrukke af et par bøger. Det skal være meget kort og godt, så jeg kan huske det. Måske kan jeg huske det billede inde i hovedet, jeg havde. Og så, når jeg kommer over i mit atelier, så læser jeg den liste over de forskellige ting, jeg har skrevet ned. Og så kan jeg på en eller anden måde ligesom gå i gang. Men jeg kan også godt lide at have sådan arkiver fra bøger, og fra nettet, og fra alle mulige forskellige steder, jeg indhenter mit materiale. Og der lægger jeg det ned på min computer, eller og dem sidder jeg så også og går igennem tit. Og når jeg så finder et billede, jeg holder af, eller bliver forelsket i, så lader jeg mig inspirere af det. Og så går processen bare i gang med at tegne op. Og jeg tegner som regel mine ting op, som sådan en slags tegneserie. Så tegner jeg en kontur op. Og så farvelægger jeg bagefter. Og sådan har jeg nærmest altid gjort, da jeg var helt lille. Så sad jeg også og tegnede tegneserier sammen med en god ven. Det var også mig, der tegnede tegneserier i klassen. Det var vi nogle stykker, der gjorde. Det synes vi var virkelig dejligt. Så alle vores hæfter blev tegnet. Blev der tegnet på. Det var ikke alle lærere, der syntes, det var specielt sjovt, at deres, når vi afleverede vores stil og sådan noget. Men der var nogen, der holdt af det, og det synes jeg var rart, at der var nogen, der godt kunne se, at der var en streg, der ville et eller andet, der gerne ville leve videre og blive til noget kunst på et tidspunkt. Så jeg var også en af dem, der blev ved. Og det er jo, de fleste, de siger, jeg stod bare med at tegne. Men jeg er blevet ved. Og så tror jeg, at den streg, den har levet i så mange år, og den bliver ved med at leve på min lærred, og den bliver ved med at leve. Når jeg så tegner mine ting op og fylder dem ud. I sådan nogle udstillinger her, der får jeg bare nogle idéer om, jeg kunne godt tænke mig at gøre sådan, jeg kunne godt tænke mig at lave det her og sådan noget. Og så hænger det fast. Og nogle gange hænger det meget fast, og andre gange, så de idéer, jeg får skrevet ned eller får tænkt over, de forsvinder. Og dem, der så er tydelige og virker som det er noget, jeg sådan skal, dem får jeg som regel også gjort noget ved.